For at slette en zonefejl, tast en af brugerkoderne, efterfulgt af stjernen. Lamperne tændes, for derefter slukkes, og zonefejlen er væk. Hvis jeg taler om en teknikfejl, en teknikzonefejl, skal man først ind i teknikermenuen. Så skal man nogle gange tage låget af den, afsætte armen, og så mens låget er af, tast teknikerkoden ind. I mit tilfælde her kan jeg bare gå direkte ind med teknikerkoden 2580. Og gå ud igen, og det vil gøre nøjagtigt det samme.